Her ser man et godt eksempel på, hvordan turisme det kan have meget stor indflydelse på, hvordan landskabet det bliver ændret og udviklet. Lige nu befinder vi os på Koh Phi Phi i Thailand, og det man kan se her bag mig, det er en stor kunstig sø, man er ved at skabe, for at sikre, at der kommer vand nok på øen. Grunden til, at man har brug for så meget vand, det er selvfølgelig, fordi der kommer en masse turister til det her område hvert eneste år. De skal jo have noget vand. Men det betyder også, at man samtidig ændrer hele øens landskabsmæssige udseende. Og det kan man jo så have sine meninger om. Men vi skal også være opmærksom på, når vi rejser ud i verden, så sætter vi et økologisk fodaftryk, som er uigenkaldeligt på mange områder. Så hvis man var på Koh Phi Phi i starten af 90'erne, så kan man formodentlig slet ikke genkende det nu. Men spørgsmålet er, om vi er villige til at betale den her pris.